Hej YouTuber, jeg ved ikke hvad det her map er, men nu prøver jeg bare lige noget. Jeg eksploderer. Og vi spiller... Så er jeg klar. Jeg har min hund, Frank. Hej Frank, hvordan går det? Wow, der er endnu en bil. Ikke. Ja, som I alle kan se, så er jeg den perfekte kører til at køre bil. I siger bare, hvis I skal... I siger bare, hvis I skal have en taxa for mig. Ja. Som I godt kan se, så er jeg verdens bedste kører. Ja. Ja. Verdens bedste kører lige her. Så jeg ved ikke, hvad jeg sådan rigtig skal, men nu prøver jeg lige at lave en lille video omkring det. Terrordown på grund af Karl spiller meget Terrordown, og nu er jeg stok. Han får mange subscribers, så jeg ved ikke, hvad er det her Terrordown, og nu sidder jeg fast. Frank, vi sidder måske fast. Kom så. Frank, vi når det. Vi eksploderer igen. Ja. Lavede jeg lidt shutdown. Så er jeg klar. Den her gang kører jeg ordentligt. Nej, jeg kan ikke se en skid. Frank, har skidt du på mit fjes, og også noget tissuden på mig. På grund af, at jeg kunne ikke se noget. Jeg tror, Frank tissede på mig, på grund af, at jeg kunne ikke se noget. Det her. Hold da. Nej, ikke aller. Nej, Frank, du skulle ikke have tisset på mig på starten. Det var... Goddammit, kommer jeg snart ind? Ja. Kom så, Frank. Den her gang tisser du ikke på mit fjesfelt. Nej, nu mister jeg også den der. Frank! Du er tyk, Frank. Okay, shortcut.